Hej, mit navn er Michael Petersen. Jeg er i midten af 40'erne, og jeg er skoleleder på en skole nede i Sønderjylland. Jeg har været lærer og leder i folkeskolen i 22 år. Ved siden af det har jeg været træner og instruktør inden for sportens verden, og jeg har ligeledes været skolevejleder, hvor jeg har vejledt unge mennesker og haft med teenager at gøre som ungdomsskoleleder også en del år. Ved siden af mit arbejde og mit frivillige arbejde har jeg læst en pædagogisk kandidat på universitetet. Så jeg synes, at omkring unge og børn, både i praksis og teori, har jeg en stor viden. På GUF-kurset, som står for gensyn, udsyn og fællesskab, vil jeg komme ind på emnet omkring problematiske børn. Problematiske unge. Vi kender dem alle sammen. Urolige børn, larmende børn, grænsesøgende børn, ukoncentrerede børn. Og så står man, hvad gør man så? Formålet med kurset og det, jeg skal give jer, det er at give jer nogle værktøjer og give jer nogle idéer og give jer nogle handlemåder, således at vi får løst det her problem. Således at de unge børn kan rummes i en given situation. Formålet er at guide dem, hjælpe dem og vejlede dem, således de udvikler sig til gode kommende samfundsborgere. Derfor